Tak, det ser godt ud. Jo, tak i lige måde. Tak. Oreos milkshake, hva' med alle fire? Det er da bare sagen. Hvad er det, jeg skal hjælpe dig med, Asger? Du går også med så mange ting. Skal jeg lige tage papiret? Du skal bruge skeen, skat. Jeg tror, det er en ske. Nej, du kan bare putte sugerøret ned ved siden af, så. Og så tror jeg, hvis ikke du kan bruge mere af den der, så kan du tage med skeen. Hvordan smager det? Thumbs up? Thomas, der er altså thumbs up på Sofia med den. Så er den god. Oreo milkshake. Så må den være god. Er den god? Jeg kan godt forstå sådan en drømme alle børn om at smage. Først sagde jeg nej til Sofia, og så sagde jeg okay. Hvis du drikker den. Forkælet børn. Forkælet børn. Det kommer vi under om. Vi skal ikke have cola. Men det er også sommerferie, ikke? Så må man godt blive lidt forkælet. Ja. Så lad os gå ind i Guldborgsund, Sander, og kig. Thomas, ikke? Smager det godt? Man skal altså lige se på blade herovre. Der er mange blade, var det noget af et stort center. Det minder lidt sådan om... Ja. Flotte øjne, ikke? Flotte farver. Og prøv at se, den her øjne er regnbue. Så der er noget regnbue. Det er regnbueøjne. Men det må godt være, at jeg ikke må få det, jo. Må jeg se, hvad du har købt, Sofia? Denne her. En delfin på. Ej, den er også sød. Det vil være med min egen penge. Malle, vil du lige vise de bukser, vi har købt til dig og Sofia? Det vil være med min egen penge. Jeg tager bare et af dem op. Ja, tag bare et af dem op. Ja. Det er sødt med kaninører, ikke? På bukserne. Og det er sødt og sådan en kæmpe. Sådan et par har dig, Sofia, fået hver, ikke? Og så skal du lige vise, hvad far han skal købe i næste uge. Den køber Thomas i næste uge, ikke? Fordi så kan den tage optag op fra luften, siger Thomas. Og så kan vi optage. Ja! Hvad siger du, Malle? Nogen har fået noget havf. Hvad skal du bruge den til? Er det ikke noget, fordi okay, nogen har sådan en havfrukat. En havfrukat? Nå, det er bare til at trykke på. Ej, den er meget sjov. Men nogen har en havfrukat, men det her er nogle andre. Ej, der er der de der... Det er sådan nogle vandperler eller noget inde i. Ej, det er da sjovt, Thomas. Ja, det er sådan en kat. Det ligner sådan nogle vandperler. Ja, det er meget sjovt, ikke? Ja. Bobble et eller andet hedder det. Bubblies. Det er sjovt. Ah, men der er jo så meget legetøj. Altså, man kan jo blive ved herinde i Guldborgsundcenteret i Føtex. Man kan jo blive ved at finde ting herinde. Der er jo så meget legetøj for børn. Og jeg ved, om vi nogensinde får børnene med ud. Malle, du har også meget Lego derhjemme, ikke? Det er nu ikke så dyrt for det der. 134. Det var ikke så dyrt. Det var ikke så dyrt. Er det? Ej, det er lige dyrt nok, Malle. Okay, det er heller ikke så slemt. 300 eller et eller andet. Ej, det er sådan en autocamper, Thomas. Hvis man skal på ferie, tror med heste og sådan noget. Den var sej, Malle. Det kan jeg godt forstå. Ej, det kan jeg altså godt forstå, du ønsker dig. Og tæt. Og en hest. Og en hest. Den er sej. Ej, der er jo mange ting. Jeg kan godt forstå, at børn ønsker så meget. Malle, prøv lige at se her. Den koster også. Den er også på tilbud til 300 et eller andet. Åh, den der. Nej, den der på tilbud. Men den der er blotter. Der er altså, Malle. Den med vandrus. Ja, der er vandrusjeband her. Men den der er endnu blotter. Ja, hvor? Der. Hvor? Åh. Den er flot.
Den koster 600 et eller andet. Det vil jeg ikke. Ej, mor, ved du, hvad jeg har ønsket mig? Nej. Den der, og ved du, hvad de hedder? Nej. Glasbold. Nå? Ej, prøv at se. Er det ikke det, de har? Jo, men vi manglede bare noget. Ja. Det var det, vi fik. Ja, det var så sødt. Vi fik en sød fane. Ja. Rigtigt. Hvad er det her for nogle bolde, siger jeg? Der er bolde. Det er splashbot. Splashbot. Kan jeg bare få begge dele? Nej, skat. Du har ikke råd til begge dele. Vel, du har også masser af de der. Hatchimals, eller hvad det hedder. Hvad er det? Fjer? Det er tusserfjer. Nå. Ja, det er sådan noget... Det er for lidt mindre børn, tror jeg. Hvad er det, Malle? 4-7 år, ikke? Åh, det er til de lidt mindre børn. Ja. Lad os gå lidt den vej og kigge lidt, ikke? Og så gå lidt videre og finde noget af det, vi også skal have i dag. Malle? Når du lige har sat dem, så lige prøv at se dit blad. Jeg snart ved at dø. Er der meget varmt herinde? Ja. Nu er vi på vej hjem fra Guldborg Sundcenter. Malle og 4 kæmpe blad. Der er klistermærker, og så er der en lysrød glitter og... Sød og blå. Og så tror jeg, at det har en guldpind eller sådan noget. Ej, hvor ser det hyggeligt ud. Og så er der sådan en lim. Ja, lim. Må jeg prøve at se bladet ud fra? Ud på kæledyr hedder det. Ej, det ser også hyggeligt ud. Og prøv at se en smoothie. Ja. Har du valgt det samme blad, Sofia? Jeg skal lige have det. Jo, I skal lige spænde jer. Ja. Er du blevet spændt af far? Kan lige tage benene ind, Malle? Så sig lige hej hej. Thank you.